Ohoj alle sammen, og velkommen tilbage til Morten Gaming, og velkommen tilbage til Speedraw-serien. Ja. Vi skal simpelthen tegne imod hinanden, og så skal vi se, hvem der tegner bedst. Tobias, han er jo en professionel tegner, siger han. Og jeg er... Hvad? Ej, det har jeg aldrig sagt. Du vil bare have, at lave tegnefilm. Nå ja, Tobias han laver tegnefilm, så jeg siger sådan lidt, at han er lidt professionel, men alligevel så tegner han lige så dårligt som mig. Ja. Vores setup er helt nyt i dag. Tobias, vi sidder ved siden af hinanden. Det er super fedt, når du råber så meget. Og jeg kan lige se lige så klog ud som dig med de her briller. Du ser klog ud, men du vil aldrig blive lige så klog som mig. Så Tobias han sidder med sin computer hernede, og jeg sidder med min computer her, og så skal vi bare sådan... Vi må ikke kigge. Du må ikke kigge, hvad jeg tegner, okay? Du har 48 tommer skærm lige der. Du må ikke kigge stadigvæk. Skal vi snakke om vores tøj, fordi vi har stadig 50 sekunder? Okay, så jeg har taget den her sorte t-shirt på. Købt for H&M, kan jeg se. Nej, det er en Versace, men jeg købte den på tilbud til 200 kroner. I Thailand. Nej, men billigt, og man kan se dyr ud. Ja, okay. Nå, det skal heller ikke handle om vores tøj. Det er noget mærkeligt noget at bringe på banen her. Det er mærkeligt. Og vi har tips, så vi er virkelig klar til at nørde her. Kun mig. Fokusere, Morten. Tag dig sammen. Må jeg lige smage den der? Nej, vi kan lige smage den der. Ah, fik den! Der er savl på den der. Jeg gider ikke stå så tæt på dig herinde i spillet. Så, nu er det også. Hvad er det? Nå, vi skal lige se nogle kedelige tegne. Nej, vi ser lige nogle kedelige tegne. Vi spoler lige hen til, vi skal tegne, for vi gider ikke se andres tegninger. Det er mega kedeligt. Er det en bil? Så, Tobias, nu er det ikke vores... Vent lige 20 sekunder mere, så er det... Så er det os, der skal tegne. Puha, det var en lang ventetid. Okay, vi skal tegne en is, simpelthen. En is. Okay, jeg ved lige, hvad man gør. Men kan man gøre sådan her? Lad mig lige se. Hvor er alle farver og alt sådan noget? Hvordan gør man? Ej, Tobias. Jeg kan ikke huske det, Morten. Det... Hov, fanden har jeg lavet? Jeg har lavet en... Hvad har jeg lavet? Det går meget dårligt for mig indtil videre. Jeg har allerede brugt sindssygt lang tid på at lave en ligegyldig blå baggrund. Ej, du... Kan jeg ikke sidde her og kigge? Nej, jeg kan godt se den forkerte orange farve, jeg har brugt. Faktisk skal jeg slet ikke bruge orange, men jeg skal bruge gul. Gul er jo vaflens farve. Det er rigtigt. Og vi har spist virkelig mange is og ved rigtig meget om is. Det er nemlig løgn, du sidder og siger. Og så laver jeg en lyserød is her. Jeg har lige smagt en lyserød is, tror jeg, men det smager sikkert vildt godt. Det er lidt flot. Nej, du må ikke kigge! Jeg kigger bare overhovedet ikke. Du må ikke kigge. Jeg er ligesom på kur, ikke også? Så det er sådan lidt lang tid siden, jeg har set en is. På kur? Hvad? Skal du lige sidde og spise chips? Jeg er på iskur. Så det er bare for at sige, hvorfor min bliver lidt grim i det. Ej, dit er bare godt. Ej, hvorfor dit så godt? Ja, du er dårlig til det her, mand! Du må... Det er en vaniljeis, der gemmer sig derom. Det er meget tydeligt for folk at forstå. Okay, det var grimt. Men det er jo klart, jeg vinder jo den her nu. Hvad fanden, forstår du ikke, hvad en is er, din idiot? Okay, hvis det der det er konkurrencen, så er der måske en stor chance. Så har måske faktisk vundet. Ej, hvor fint! Nej! Ej! Ja, den får én stjerne. Hvad? Ej, den retter vi lige. Okay, den er faktisk pæn, Tobias. Ja, det er Tobias' is, den her. Is. Den er faktisk fed nok. Den er, jeg tror ikke, der er andre, der laver noget bedre. Du har sådan gået lidt for meget i detaljer. Hva? Okay. Det er flot! Okay, der var en, der faktisk lavede noget bedre end Tobias her. Det er virkelig flot krymmel, det der. Tivoli-dus, eller hvad det hedder. Prøv lige at se, hvor flot krymmel der er. Wow. Ej. Prøv at se, hvor mange penge jeg har inde i det her spil. Jeg har 10 kroner. Hvorfor har du så mange penge? Vinderne er... Ja, så kom med det. Hvad? Hvad? Jeg kom på en... Ej, du kom foran mig. Hvorfor vandt han? Mine er vi enige om, mine er faktisk flottere end hans? Er faktisk lidt. Dine er faktisk ret pæne. Ja, ikke? Kan vi lige bestemme noget, vi skal tegne? En kontorstol! Ej, det er der bare slet ikke nogen steder. Det er også mega kedeligt at tegne. Godt, vi tegner bare det, der kommer nu. Hvad er det? Det er et ansigt. Et ansigt? Okay, et ansigt. Wow. Okay, så hvis mit det bliver grimt, ikke også? Så ved I, at jeg har tegnet efter... Hey, hvad? Hvis vi lige kunne lege stille lege her, mens jeg prøver at fokusere, men det er super rart. Ej. Det handler om at lave store øjne, har jeg lært, fordi så er det meget pænere. Måske ikke så store øjne. Wow, so pretty. Okay, det bliver ikke... Okay, ej. Kan du lade kigge på min, mand? What? Du er god i dag. Hvad sker der, Tobias? Ej, hvad er dårlig i dag? Hvad? Jeg er dårlig. Virkelig synd for mig. Ej, men mit, det er jo forfærdeligt. Jeg er ikke tilfreds. Man er jo ikke sort ind i munden. Hvorfor? Hvad? Hvorfor laver jeg det? Lad os lige lave nogle tænder, der redder det. Nå, hvordan kan man lige redde det her på meget kort tid? Man laver en hage. Nej, det gør man ikke. Ej, fuck. Let's go. Jeg vandt. Du tabte. Sæt dig på den. Hvad? Det er sådan en maske, eller sådan? 7 stjerner. En, ikke også? Oh, den er nice. Ej, det er sådan... 4 stjerner. Det er sådan et kunstnerisk. What? Og en stjerne for min finger. Hvad er det? Der er mere hår, end der er ansigt. Ja, det er i hvert fald ikke noget, du kan prale af dig. Tobias. Ej, den nuttede sådan en lille cartoon. Men næser vender altså ikke sådan der op. Jo, det gør. Din gør. Hvad fanden? What the hell is that? Jeg gider ikke. What the hell? Jeg gider ikke snakke om den der tegning. Er det dig?
Det er din. For faktisk fire mig, for jeg synes, den er pæn. Øjet er lidt underligt. Hvorfor er det sådan? Det er, jeg kunne ikke finde den samme farve igen. Wow. Det er din mor. Fem stjerner. Det ligner bare overhovedet ikke min mor. Jo, det gør. Det ligner ikke min mor. Hvad? Vinderen er mig! Hvorfor får jeg hele tiden en tredje plads? Ja, skal vi ud og have noget panje, eller hvad? Ja, let's go, pop down. Ej, vi fejrer med noget Hello Kitty champagne. Jeg vil have det med Spider-Man. Nå, nu bestemmer jeg altså, hvad der skal tegnes. Shit. Og jeg synes, der skal tegnes en... Der skal tegnes en elefant nu. Nu skal der tegnes elefanter, Tobias. Du skal ikke bøvse min video. Ej, det er virkelig ked af. Undskyld. Hvordan laver man en elefant? Det var dumt af mig at lave det. Hvorfor valgte jeg det? Det var vildt svært for mig. Den er jo bare hovedet ikke blå af den. Nej. Det der med, at vi laver sgu bare et elefanthoved, tror jeg. Fordi jeg kan ikke nå alt muligt. Hvordan ser et elefanthoved ud? Det er rundt, ikke? Eller hvad? Det er sådan ret rundt i det. Kæft, du er dårlig, Morten. Ej, lad lige være. Tobias! Du er ved at tage lidt Pokémon, eller hvad fanden? Jamen, det er også svært for mig, det her. Jeg kan ikke finde ud af at tegne inden for rammerne. Det har jeg aldrig lært. Ej. Okay, ja, det bliver hans øjne, det der. Ej, hvor er det mega dårligt, det her. Okay, vi skal have den snabel jo. Det er rigtigt. Vi skal have den snabel. Det er jo det, der kendetegner. Ej, jeg når det ikke. Det gør mig ked af det nu. Ej. Okay, det var lige, hvad jeg nåede. Åh, jeg var max presset der. Jeg tror... Se, hvor meget jeg sveder. Ad, hvor klamt. Hvorfor... Nå, den er sød! 9 stjerner. Jeg giver den en, ikke også? Hvorfor giver du den 5? Den er sød. Mega dårlig. Du er dårlig. Ja. Ej, den er god. Den er god. Der er en, der tyndskid med. Ved du hvad? Den får 3 af mig. Ja, okay. Ej, så får den 9 af mig. Øj, hvad? Øj. Nej, ej, giv den lige mere. Ej, 3 så. What is that? Den er sød. Den får ikke nogen. Den er ikke sød. Den er grim. Hvad? What? Jeg siger ikke, at det ligner en tissemand. Gør det ikke. Hvad snakker du om? Ej, den er faktisk den god. Den er sød. Ej, den får 4 stjerner. Den er sød. Ja, 4. Men hvorfor siger den K.O.? Er det din? Er det din? Det er så meget din. Seriøst, den får kun 2. Jeg synes faktisk ikke, du er god. 3. Ej, jeg kom på en bedre plads end dig. Hvad skal det betyde? At de... What? Se, selv en, der hedder No One, kommer højere end dig. Det kan jeg godt lide. Det giver ikke nogen mening, det her, Morten. Jo, det giver mening. Godt, Tobias. Nu skal du få lov til at bestemme, hvad vi skal tegne. Jeg vil gerne tegne en havetraktor. Hedder det det? Kan jeg nå det? Kom nu. Så. Det hedder sikkert, overhovedet ikke en traktor. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Den har 2 meget store hjul. Her kommer Pippi de Langstrømpe, hippele hoppele. Det er ikke sjovt. Det er min traktor! Tobias, det er jo meningen, du skal gøre dig umage. Det gør jeg. Det er bare ikke tydeligt for fornærmet. Mig. Okay, jeg når bare ikke lave så meget på den her. Det her, det er forfærdeligt. Det ligner ikke en traktor. Tobias. Plejer der at være sådan en skorsten? Altså, nej, men det er jo helt vildt, hvor dårlig jeg er i dag. Vi laver noget røg, der kommer ud af det her. Ej, din er bare bedre. Jeg gider ikke mere. Jeg giver op. Herne. Hvem ringer på? Jeg ved ikke. Pizza? Er det pizza? Har du købt pizza? Skal vi kunne finde ud af det? Nogle gange bestiller jeg pizza i søvn. Okay, den er faktisk god. Men der er faktisk nogen, der ringer på døren lige nu. Jeg ved ikke, om jeg lige... Skal jeg lige hoppe ned? Bare underholde folk. Okay, jeg underholder folk. Er det Mortens, det der? Nej, det er det ikke. Ej, den er dårlig. Ej, den er dårlig. Prøv, den er flot, den der. Jeg synes, den er flot. Som sædvanlig er det mig, der vinder. Hvad kan jeg sige? Hvad kan jeg gøre? Morten, kom nu! Der var lige noget aftensmad til de næste par dage, der kom der. Nu tager vi den sidste tegning, Tobias. Okay. Hvem vandt? Jeg vandt faktisk. Nå, vi skal tegne en pizza. Og det er kedeligt, ærligt. En pizza for mig, den kan godt være firkantet. Det er en hjemmelavet firkantet pizza. Jeg laver en stor skorpe. Se, jeg ved, at salamier, de har sådan nogle sorte brikker. Eller det har de i hvert fald på min tegning. Skal der også være charming eller på? Ad, hvordan vil du lave det? Nå, der er noget dressing på min. Kan man se det dressing, det her, Tobias? Ligner det der dressing? Det ligner bare remoulade. Så der ligger lige noget af det her på os. Godt, det er sådan små skinkestrimler. Kan I se det? Det er bacon. Ej, ikke på pizza. Nej, det hører til morgenmad. Okay, du har gjort lidt mere ud af det end mig, kan jeg se. Hvorfor er du så god i dag? Du har virkelig... Det er fordi, at jeg har købt en ny Steel Series mus. Dårligt. En. Ideen er der, han har bare brændt den på. Og den er så også god, den der pizza. Men også sådan et standard i det, ikke? Åh, den får 1 stjerne. Den er meget. Nej, mere. Åh, den er flot. Den får 1. Den får 5 stjerner. Ej, 1. Hvad er det der? Er der tænder i maden eller hvad? Ja. Okay, det er din. Jeg synes, den fortjener 4 din pizza, ja. Faktisk, Tobias. Nå, what? Hvad? Ingen af os? Hvad mener du? What? Jeg kom på en 5. plads. Hvad mener børnene? Det er fordi, de alle sammen er venner. De sidder og hjælper hinanden, de små. Så Tobias. Undskyld. Tobias, det var simpelthen alt for den her video her. Det gik faktisk ikke særlig godt i dag. Jeg har ikke engang fået et eneste win i dag. Nej, det kommer så ikke bagpå. Forhåbentlig så får jeg det næste gang. Tusind tak for det, som jeg husker at abonnere. Det er gratis, det er nemt og lækkert. Adios, amigos.